Indiano. Är du på jakt? Ja. Hej! Hvad er det, vi kigger efter? Dyr. Ja. Ved du, hvad for nogle dyr? Rådyr. Ja, det er rigtigt. Rådyr. Og måske krondyr. Ja. Ja. Og haver. Og ræve, ja. Det er rigtigt. Kommer de om lidt? Ja, de kommer lige om lidt. Senta står på 30 meters afstand. Jeg er på vej hen for at se, hvad er det egentlig, at den står for. Ja! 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 Hvad fanden er det? Nå, hund! Hurra! Dygtig! Dygtig! Ja, det var dygtig! Dygtig! Det var dygtig! Det er en morhund, den har taget. Yes! Jeg sidder i området, hvor jeg skød den store hjort tidligere i år. Så jeg vil kun skyde kalv eller hinder. Ingen kuglefang, og de vil heller ikke stå stille. Heller ingen kuglefang, men en flot syn. Denne ådænder skyder nabojægeren en virkelig flot hjort. Det er hans første hjort i området. Stort tillykke til ham. Men selvfølgelig er det jo de her to hjorte, der kommer, så der er kuglefang. Men jeg vil ikke skyde hjorte. Sådan det. Så har vi en lille trykjagt i dag. Vi er fire mand. Vi sidder i tre forskellige tårne. Så er der en, der er hund, og en lille hund. Vi må se, om der kommer noget forbi. Det der... Hvad er større chance, at der kommer forbi? Det er råvildt. Så vi må se. Det blæser lidt muligt i dag. Og lidt diesel, så vi må se, hvad der sker. Her er de tre første ude at gå. Der kommer fire til. De er også for langt ude. Så må vi se, om de vinder. Selvom de ser ud til at løbe forkert vej. Her kommer der tre til, og her kan I se bagved, der kommer 10 mere. De 10, der de kommer for en retning, hvor min far sidder. Han havde 17 gående ude foran, så da de her 10 var derude.
Så der er godt med råvildt. De stopper også på for lang hold. Men dejligt at se med en masse fine store dyr alle sammen. Nu kommer der fire andre gående langs hegnet op imod mig. Men meget opmærksomme. De løb lidt tilbage, så kom de over på en anden mark, og nu er de undervejs op mod mig. Spændende. De to forreste har jeg grenet for, og den der lige kommer ind af billedet, den stod skrå, så jeg kunne ikke skyde. Det er en bast bukkenbærst, der står stille, og vi skyder ikke bukke her i efteråret, hvis vi kan undgå det. Utrolig kuglen springer op. Stigen jeg sidder i er cirka 3,5 meter høj, og der er cirka 70 meter ud til den, så der er der sådan en god vinkel på. Jeg tror, jeg har set godt vel 20 dyr. Og de her fire bliver ved med at gå rundt om tårnet. Og så ender det med, at de kommer stille og roligt gående her på 70-80 meter. Jeg skulle lige finde ud af, hvorfor en af de to jeg ville skyde. Så det gik fuldstændig lige efter planen. Det var fint. Nu bliver det spændende at komme ud og se. Yes! Her ligger den. Løbet. Sidder derinde, skyder 60 meter ud, og så løber den herhen. Så hen, lige skulle, lige bag forbi. Perfekt, super fint. Vi har set rigtig mange løb rundt omkring. En af de lidt mindre dumme fire, der, men hvis man kigger tænder på den, så er det faktisk en rå. Efter vores lille trykjagt, så driver vi lige en åstykke af. Her. Kom her. Nu går den ind. En fantastisk flot hul, sådan en udfarvet kok med flot lang hale. Og så kommer den rigtig godt.
Efter vi blev enige om at se den 25-30 stykke råvildt, så blev det her dagens resultat. Der holdes en større fælles trykjagt i dag i området, hvor vi sidder efter krondyr, primært hind og kalv, og dårdyr, så dår og kalv. I orden er vi ko, og så rev. Det bliver spændende, om der kommer noget. Så vi må se. Rev kom bagfra. Her nåede ikke gøre noget andet lige tænde kameraet, inden den forsvandt væk. Her kommer en ro med to fine lam. Vi har aftalt med naboen, at vi skyder i gråvild i dag. Der har ikke været noget kronvildt forbi i dag. Men 5 minutter før vi har aftalt, at vi skulle stoppe, kommer de her. Ingen kuglefond. Så nyder synet. Og så går de ind til naboen her. Der sidder en lige inde ved, på den anden side. Nu kommer de lige ned i hovedet på mig. Nu bliver det rigtig spændende. Læg mærke til, at den bærest, det var en hjort, der havde kastet. Han hen til en, jeg har med. Han har ikke set, at jeg har skudt to, så han skyder til en til. Alle tre ligger forendt med perfekte kugler. Det er de gode til. Så er det nemt at skyde dem, når de kommer folk og slæver dem ud. Helt uforglemmelig dag. På 8 år er der skudt 5 stykker kronvild på landmandens jord. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.